Den dansk-tyske grænse har ikke altid ligget, hvor den ligger i dag. Jeg går her ved Hejlsminde ved Sønderjyllands østkyst, og hvis jeg stoppede lige her for 100 år siden, så havde min ene støvle stået i Tyskland, mens den anden havde været i Danmark. Og det sætter sit præg på egnen her. Så er jeg tilbage i Hejlsminde, hvor jeg begyndte den her udsendelse. Det var lige her 15 kilometer syd for Kolding, at den dansk-tyske grænse kom til at ligge, efter Danmark havde tabt nede ved Dybbøl i 1864. Broen her, den var der ikke dengang, og skibene, som kom ud fra havet, de kunne frit sejle ind i det, de kaldte Noret. Der gik grænsegendarmer på hver side af indsejlingen. Og ville man over grænsen her, måtte man sejle med en lille båd. Men grænsen kom kun til at ligge her ved Hejlsminde i 56 år. For da Tyskland tabte 1. verdenskrig, besluttede sejrherrerne, at Danmark skulle have en del af Jylland tilbage. Så i 1920 rykkede grænsen fra Hejlsminde ned til Kollund. Der, hvor den ligger nu, og hvor Line tidligere i udsendelsen så grænsestregerne på broen. Det var den 10. juli 1920, kom Christian 10. kunne ride over Kongeåen på sin hvide hest, og Sønderjylland blev en del af Danmark. Alt det er jo over 90 år siden, så man skulle ikke tro, at det betyder noget som helst mere. Men det gør det. Jeg er blevet inviteret til noget så specielt, som at flytte en grænsesten. Da grænsen blev flyttet sydpå i 1920, havde grænsestenen ikke nogen funktion længere. Og så begyndte folk at tage dem med hjem i haven som souvenir. Men nu har man besluttet at stille en af de gamle grænsesten tilbage på sin plads. Og det skal jeg hjælpe Ole Futtrup fra Lokalrådet med. Hej, Ole. Hej. Nå, hvor skal stenen hen? Vi skal en tur ned, hvor den oprindeligt kom fra, og prøve at sætte den nede ved vores solnedgangsplads. KRPR står for Königreich Preußen, og KRDM er tilsvarende Kongeriget Danmark. Det her, det er så oprindeligt. Det mest oprindelige sted, man kan Det er så oprindeligt, vi kan ramme det. Vi har gamle postkort og billeder fra den tid, hvor vi... hvor vi kan se... Ja, det er lige en tur op langs grænsen. Når der står 127 her, ja. Er der så de 126 andre? Hvor skal jeg forestille mig, at de stod? De har stået tværs over Jylland, helt over til Vesterhavet. Der startede man med nummer 1 i Vestervedsted, og så er den kørt hele vejen over. Men vi er glade for, at vi får 127 tilbage. Og for os handler det jo ikke om at markere en grænse, men det handler om at markere en fredsmission i virkeligheden, fordi det, vi er glade for, det er jo genforeningen i sin tid, som skabte bro, havde nær sagt, mellem de to samfund, som havde været splittet i alt for mange år. Men genforening eller ej, så er det ikke helt let at slette en gammel grænse. Konflikten har været, om man skulle orientere sig mod nord til Kolding eller mod syd til Haderslev. Området ved broen blev samlet i Christiansfeld Kommune. Men ved den sidste kommunalreform stemte et flertal for, at de skulle indgå i Kolding Kommune. Det var der mange af dem nede sydfra, der bare ikke ville finde sig i. Johannes fra den sønderjyske side og Georg, der er født nord for broen, oplevede det på nærmeste hold. Jamen, det var sådan, der gik det politik i det. Altså, det kom så store modstander mod det, for der var nogen, der mente, når de boede i Sønderjylland, så kunne de aldeles ikke komme til Kolding. Det kunne man ikke ved Sønderjylland. Jeg havde ønsket, at hele Christiansfeld Kommune, for at kunne bevare Christiansfeld som midtpunktet for det område her, at vi skulle gå enten det ene eller det andet sted hen, Kolding eller Haderslev. Men det blev altså sådan, at det blev delt. Folk blev alvorligt uvenner over den sag. Dog ikke Johannes og Georg. Men der er jo stadig de kulinariske forskelle. I har jo taget nogle fortræffeligheder med, og hvad er det for nogle kager, dem her? Ja, altså min, som er fra nord for broen, for den gamle grænse, det er jo en æblekage. Og den der skulle være tilsvarende, men det her er nok den bedste.
Jamen, det må vi jo lade komme ind på en prøve. Ja. Og så er jeg pludselig havnet midt i et minefelt, hvor man skal manøvrere med den yderste forsigtighed. Jamen, jeg prøver den her først, så. Ja, den er god. Ja, det er den der. Nu bliver jeg helt nysgerrig. Jeg bliver lige nødt til at sammenligne op mod hinanden. Det her, det er så den sønderjyske model. Ja. Den kan kun være dårlig. Jeg vil sige, de er faktisk rigtig gode. Den her, det er rigtig smør i den her. Mhm. Tror du, det er kærgården i den her? Nej, det er ikke dengang. Selvom grænserne ved kysten er blevet noget mere udvisket, så er de her stadig i nogen grad. Men grænserne går nok først og fremmest i folks hjerter og hoved. Og det er der også mange gode historiske grunde til. Vi forlader de gode historier ved Sønderjyllands kyst for denne gang, men i næste uge tager Danmark kyst til kyst med til Nordfyn. Vi ses om en uge.